sæson 1 af podcasten Forflyt med omtanke er udvidet med dialogværktøjer, der kan hjælpe jer med at omsætte lyd til handling. Der er lavet et værktøj til hver episode, og de bygger alle på de ansatte og eksperters bud på, hvordan fysisk overbelastning opstår og kan forhindres. Det giver jer muligheden for at finde netop det dialogværktøj, der bedst forebygger akut fysisk overbelastning på jeres arbejdsplads. Det er nemlig dig som leder og dine medarbejdere, der omsætter viden til handling hver dag. Sådan gør du. Gå ind på forflyt.dk, lyt til lige netop den podcast, der passer jer, og download det tilhørende dialogværktøj. Forflyt med omtanke og pas på dig selv og dine kolleger.